services. Welcome to the Danish Church and Cultural Center. Anywhere in the world by your computer, smartphone, tablet, or an enabled smart device. Please be sure to visit our website at www.danishchurchsocal.com for the latest calendar of events, schedule, and news. Before starting our live services, we recommend a few technical steps you can take. Number 1, please be sure to turn off and on the device or devices that you'll be using to join us during the live stream approximately 15 minutes before we start. Number 2, if you're experiencing slowness or latency during the live stream, please be sure to refresh your web browser or exit and relaunch the application you're using to live stream. Number 3, at least twice a month, be sure to clear up any internet issues by turning off and on your internet modem and your wired or wireless router 30 minutes before we begin. It is recommended that you have at least 5 megabits of download speed in order for you to view our high-end feed. You can go to www.fast.com to test your internet speed. Thank you for joining us today, and we will be starting our services shortly. Welcome to the Danish Church and Cultural Center in Yorba Linda, California, live stream services. Our goal is to provide you the best live stream experience for you to join us anywhere in the world by your computer, smartphone, tablet, or an enabled smart device. Please be sure to visit our website at www.danishchurchsocal.com for the latest calendar of events, schedule, and news. Before starting our live services, we recommend a few technical steps you can take. Number 1, please be sure to turn off and on the device or devices that you'll be using to join us during the live stream approximately 15 minutes before we start. Number 2, if you're experiencing slowness or latency during the live stream, please be sure to refresh your web browser or exit and relaunch the application you're using to live stream. Number 3, at least twice a month, be sure to clear up any internet issues by turning off and on your internet modem and your wired or wireless router 30 minutes before we begin. It is recommended that you have at least 5 megabits of download speed in order for you to view our high-end feed. You can go to www.fast.com to test your internet speed. Thank you for joining us today.
os alle bede. Herre, vi er kommet her for at møde din kærlighed og sandhed. Send os din Helligånd og gør os åbne for, hvad du vil give os. Lad ordet slå rod i vores hjerter, så du lever i os, og vi bliver ét i dig og tjener dig i alle ting. Amen. The Lord be with you. Welcome to Danish service. Velkommen til dansk gudstjeneste. We will begin with a mix of languages. You have two inserts in your bulletin, one in Danish and one in English. So all of you can pray together in your language. So I will ask you to stand as you're able. Lad os rejse os og bede sammen, hvor der står alle. Where it says all, you pray together. Almægtige, kærlige og barmhjertige Gud, lad din kærlighed til os besjæle og styrke alt, hvad vi gør, så vores kærlighed må blive som en livsskabende bølge. Herre, gør os til redskaber for din kærlighed. Lad Guds kirke og folkets menighed aldrig glemme, at kærlighed til Gud og næsten er evangeliets hjerte, og at medmennesker er Guds gave til os. Herre,
gør os til redskaber for din kærlighed. Giv os styrke til at modstå tidens systemer, strømninger og faldgrupper, for altid at give plads til medmenneskelige relationer med venskab og respekt. Herre, gør os til redskaber for din kærlighed. Giv plads i vores hjerter og hjem og hjemland til flygtende, fremmede og udsatte. Lær os at dele af vores overflod med næstekærlighedens styrke. Herre, gør os til redskaber for din kærlighed. Giv os styrke og mod til at hele, hvad der er brudt, og til at samle, hvad der er delt. At opløfte hinanden i stedet for at rive ned. At acceptere hinanden med tillid og hengivenhed, med håbet for en bedre og kærligere verden i morgen. Herre, gør os til redskaber for din kærlighed. Amen. Værsgo at sidde, og vi synger næste salme. Lad os rejse os og lytte til den første læsning i dag fra det gamle testamente, fra salme 148. Lovpris Herren i himlen, lovpris ham i det højeste. Lovpris ham alle hans engle, hele hans hær. Lovpris ham sol og måne, og lovpris ham alle lysende stjerner. Lovpris ham himlens himmel, og i vande oven over himlen. I skal lovprise Herrens navn, for på hans befaling blev alt skabt. For evigt og altid bestemte han deres plads, og satte en grænse, de ikke måtte overskride. Så lovpris Herren på jorden, alle i havdyr og store dyb, ild og havl og sne og røg, du stormvejr, der udfører hans befaling. Alle i bjerge og høje, alle frugttræer og cedertræer, alle vilde dyr og alt kvæg, alle krybdyr,
og vingede fugle. Alle jordens konger og folk, alle jordens stormænd og dommere, unge mænd og piger, gamle og unge. De skal lovprise Herrens navn, for Herrens navn alene er ophøjet. Lad os sammen bekende vor kristne tro. I kan finde en kopi af trosbekendelsen lige foran jer. Vi forsager djævelen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber, og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfart til dødsriget, på 3. dag opstanden fra de døde, opfart til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Op al den ting, som Gud har gjort. Herlighed
I Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Amen. Lad os rejse os og lytte til det hellige evangelium, hvor evangelisten Johannes skriver i kapitel 13. Da Judas var gået ud, sagde Jesus: Nu er menneskesønnen herliggjort, og Gud er herliggjort i ham. Er Gud herliggjort i ham, skal Gud også herliggøre ham i sig, og han skal snart herliggøre ham. Mine børn, endnu en kort tid er jeg hos jer, og I skal lede efter mig, og hvad jeg sagde til jøderne, siger jeg nu til jer. Hvor jeg går hen, kan I ikke komme. Men et nyt bud giver jeg jer. I skal elske hinanden. Som jeg har elsket jer, skal I også elske hinanden. Deraf kan alle vide, at I er mine disciple, hvis I har kærlighed til hinanden. Amen. Værsgo at sidde. Der er intet som en god kærlighedshistorie. Der er ikke noget som at se en dejlig film, hvor der er en fantastisk kærlighedshistorie, og helst med en lykkelig slutning. Der er heller ikke noget som at læse en fantastisk kærlighedsroman. Og i fiktionens verden og i fortællingens verden, der møder vi jo tit den her fantastiske kærlighed, men det gør vi faktisk også i vores eget liv, i vores egen kærlighed. At kærligheden kan være umådelig stærk, at den kan holde til meget, at den kan holde til det helt utrolige og overvinde det utrolige. Men størst af alt er kærligheden. Sådan slutter Paulus det, der hedder kærlighedens lovsang, som han skriver i brevet til menigheden i Korinth i kapitel 13. Det er et kapitel, som bliver læst utrolig meget i kirker verden over. Og det er denne smukke lovprisning af kærligheden. Og Paulus han begynder kapitel 13 på den her måde. Om jeg så taler med mennesker og engles tunger, men ikke har kærlighed, er jeg som en rungende malm og en klingende bjælde. Om jeg så har profetisk gave og kender alle hemmeligheder og ejer al kundskab og har al tro, så jeg kan flytte bjerge, men ikke har kærlighed, så er jeg ingenting. Om jeg så uddeler alt, jeg ejer og giver mit legeme væk, men ikke har kærlighed, så er jeg intet. Kærligheden er tålmodig, kærligheden er mild, og den misunder ikke, skriver Paulus. Og så slutter han det her fantastisk smukke kapitel af med den sætning. Så bliver der tro, håb og kærlighed, disse tre, men størst af alt er kærligheden. Tro, håb og kærlighed, det er de her tre helt centrale, fundamentale dele i kristendommen, det vil sige i vores tro. Men det er jo også tre fænomener, som er utrolig svære at holde fast. Man kan ikke rigtig måle dem, eller veje dem, eller bevise dem, men vi ved også, at de har umådelig virkning og betydning i vores liv. Tro, håb og kærlighed, det er de her tre stærkeste fænomener. De er svævende, de er usynlige, og så alligevel er de fuld af magt, både i vores menneskelige liv, men også i det guddommelige liv. Og så alligevel så skriver Paulus i den her utrolig smukke hyldest til kærligheden, at selvom tro, håb og kærlighed er de her tre magter, der har blivende virkning på vores liv og stor betydning for alt i vores liv, så er det alligevel kærligheden, der er det største. Ikke troen og ikke håbet, men kærligheden. Og det kan jo synes lidt underligt i en kirke, i kristendommen, i en religion, der netop er bygget på tro, at man ikke siger, at det er troen, der er det vigtigste. Men det er der en stor pointe i. Fordi Paulus siger netop, at troen og håbet er ikke noget, hvis det ikke er båret af kærlighed. Kærligheden er det vigtigste.
Og det kan lyde endnu mere underligt i en luthersk kirke som vores, som jo er bygget på Martin Luther, der sagde, at vi kun kan blive frelst igennem vores tro. Men Martin Luther sagde jo netop også, at vores tro, den også skal udfolde sig i kærlighed, i gerninger. Og Grundtvig, som er så utrolig vigtig for vores danske kirke, han har jo netop også sagt, at tro uden kærlighed, det er som ild uden varme. Det vil sige, det har ikke nogen betydning, det er lunkent og ikke lysende varmt. Grundtvig han skrev engang et digt, der hed Nytårsmorgen, og det sad han og skrev nytårsmorgen, der hvor timerne lige var ved at blive lyse, og det en ny dag var ved at komme, et nyt år var ved at komme. Og så skrev han nogle ord, som han sagde, kom til ham, som et helt lysende åbenbaring. Og de ord, de er, og havde du tro til bjerge at flytte, det kan ikke nytte, når hjertet er stenhårdt og koldt. Og det siger faktisk det hele, at selvom man har tro, der kan flytte bjerge, der kan gøre det helt umulige, hvis ikke kærligheden bærer med, så er vi ingenting. Og Paulus smukke lovsang til kærligheden, den læses som sagt tit op her i kirken ved bryllup, og det gjorde den sidste søndag, da vi havde et stort bryllup her. Men det er ikke kun en romantisk læsning, der skal læses ved bryllupper. Den skal læses hver gang vi er sammen, som vi var her til morgen, da vi holdt barnedåb, og som vi er her i dag sammen som menigheden. Og blive mindet om, at kærligheden er det største. At alt i vores liv skal ses igennem kærligheden og skal måles på kærligheden. Vi ved jo godt, at kærligheden i vores eget private liv indimellem kan være lidt besværlig. At det ikke altid er så let. Der kan være mange andre kræfter på spil. Der kan være jalousi, der er huslån, der er små børn, små blæbørn, der skal passes, der er forpligtelser i skoler, der er opvask, der er en mand, der snorker hele natten, der er grå hår, der er rynker, der er alle mulige ting, som kan komme i vejen. Og alligevel ved vi, at kærligheden er størst af alt. Den danske digter og sangskriver Anne Linnet, som vi skal høre en smuk solo af lidt senere, hun blev hædret i den her uge i Danmark på Københavns Rådhus. Der fik hun håndværkernes pris, fordi hun netop blev hyldet for at være en utrolig musikalsk håndværker. Hun er god til at skrive sange og formidle musik, og det har hun gjort igennem hele hendes liv. Og det, der er gennemgående med hendes sange, det er, at hun skriver om kærligheden. Om hun skriver i Forårsdag, som vi skal høre senere, eller Barndommens Gade, eller 1000 stykker, så ved vi, det handler om kærlighed. Og hun har også skrevet en sang, der er inspireret af Paulus' kapitel 13, om størst af alt af kærligheden. Og den hedder netop størst af alt af kærligheden. Og hun skriver i den, kender jeg alverdens hemmeligheder, ser mere end øjet ser, så er jeg stadigvæk ingen, hvis du ikke er her. Ejer jeg alverdens diamanter, men har ikke dig, så gavner det mig intet at vide, jeg er mig. Størst af alt er kærlighed, den tåler alt og varer ved, og døden selv må leve med, at størst af alt er kærlighed. Selvom vi mennesker indimellem, og vi danske mennesker indimellem, har svært ved at bruge de store ord, som Anne Linnet også synger om, så ved vi jo dog, at kærligheden er størst. Og det er den, der kan bære igennem, når vi har brug for det. I den her forgangne uge, der har jeg været til en festival. Og det er ikke en musikfestival, jeg har været til, men jeg har været til en prædikenfestival. Og det skal man sikkert være præst for at synes, at det er sjovt. Men det har været rigtig dejligt at være til prædikenfestival, og det har været online. Jeg har siddet og kunne være med i Chicago, hvor der har været en stor prædikenfestival. Og jeg har simpelthen lyttet til den ene gode prædiken efter den anden. Det er sjældent, jeg kan sidde ned og lytte. Og det har jeg gjort i den her uge, og simpelthen lyttet til en perlerække af fantastiske prædikanter. Og det har både været den her meget smukke, varme, kvindelige stemme, men det har også indimellem været nogle meget hårde, mandlige stemmer, der har iblandet sig. Det har virkelig været alt muligt, jeg har lyttet til. Men der er 2 prædikener, som virkelig skilte sig ud, og som jeg stadigvæk husker.
Og den første af dem, den blev givet af en mand, der hedder Adam Bosak. Og Adam Bosak, han er en pensioneret præst nu. Han var også professor, og han er bosat i Sydafrika. Og han har været en del af denne Reconciliation Committee, som Desmond Tutu også har arbejdet med. Så han har hele sit liv arbejdet imod apartheid, imod adskillelse og for fællesskab og imod racisme. Og han var en helt fantastisk mand at lytte til, den her lille bitte mand, der havde så utrolig meget energi. Og han holdt en prædiken, der hed In Need of a Healing Moment. Og han talte netop om, at vores tid har brug for det her helende moment, hvor vi netop lytter til kærligheden, der bliver ved med at minde os om, hvad der er vigtigt, og hvordan vi skal være i verden. Og så var der særlig en prædiken, som stadigvæk berører mig dybt, når jeg tænker på den. Den hed A New Day, A Renewed Hope and a Promised Future. Og det var en prædikant, der hed Olu Brown, der holdt den. Og hele hans prædiken igennem, den var bygget op omkring et mantra, som han gentog igen og igen. Og han blev ved med at sige, lead with love. Led med kærlighed. Eller også så sagde han, live with love. Det var de to, han hele tiden skiftede imellem. Og det var ganske stærkt, fordi han blev ved med at minde os om, at kærligheden er fundamentet for, hvordan vi skal leve vores liv, og hvad vi bekender os til. Vi ved jo fra kristendommen op, at Jesus han sagde, at kærligheden er det vigtigste. Det er jo netop det, der bliver sagt i dagens evangelium i dag. Husk at elske hinanden. Det er den måde, I viser i mine disciple i kærligheden. Og Jesus siger jo netop også, at de eneste 2 bud, der er de vigtige, det er det dobbelte kærlighedsbud, det er, at man husker, at man elsker Gud af hele sit sjæl og styrke og sind, og at man elsker sin næste som sig selv. Og hvis man synes, det lyder svært, så kan man jo gå til den gyldne regel, som siger det hele. Behandle andre mennesker, som du gerne vil behandles. Det er kærligheden, der taler til os. Og minder os om, at vi altid skal huske medmennesket i det andet menneske. Og altid handle med kærlighed. Fordi det er i kærligheden, vi kan finde en ny dag og et nyt håb og et løfte for fremtiden. I kærlighed kan vi finde det her helende øjeblik, som vi har brug for i vores tid. For tro uden kærlighed, det er som varme uden lys, eller lys uden varme. Og hvis troen kun bliver en agenda, eller noget vi bare reciterer, noget vi bekender uden egentlig at tænke over, hvad det egentlig betyder, eller måske et fint guldkors, vi har om halsen, men så kommer der alt muligt grimt ud af munden, samtidig med, at man har guldkorset på, så betyder det jo ikke noget. Det er vigtigt, hvordan man er i verden, og at man lader kærligheden have det første og det sidste, og alle de andre ord ind imellem. At det er kærligheden, der afgør, hvad man siger og hvad man gør. Hvis ikke vores tro bæres af kærlighed, eller bærer kærligheden med sig, så bliver det en tom tro. Og så kan den tit blive farlig. Det har vi set igennem vores verdenshistorie, og det kan vi også se i verden i dag. Hvis kærligheden ikke er med, så bliver det farligt og hult. Og Guds kærlighed er jo netop grundlæggende for hele kristendommen, at vi tror på, at Gud elsker verden, og han elsker hver og en af os. Og at være elsket af Gud, det betyder jo også, at vi har fået en styrke, men at vi også samtidig har fået en opgave, at vi skal elske tilbage igen. Og det er den her forunderlige, farverige, omfavnende kærlighed, der ikke adskiller nogen eller udskiller nogen. Det er vi så utrolig gode til at gøre, vi mennesker. Men Gud gør det netop ikke i kærlighedens navn. Der er vi alle velkomne, uanset hvem vi er og hvor vi kommer fra. Grundtvigs motto, som er vores motto her i kirken, den siger det så fint og så rigtigt. Menneske først, så kristen. At vi møder hinanden i, at vi er mennesker. Vi er medmennesker til hinanden, så kommer alt det andet senere. Det vigtigste er, at vi kan se medmennesket i det andet, og handle ud fra den gyldne regel, handle ordentligt over for hinanden, og altid handle i kærlighed. Det er der, hvor vi kan begynde at samtale, og det er der, hvor vi kan begynde at ændre verden. Det er der, hvor vi kan begynde at lave verden til et bedre sted at være. At tro på kærlighedens magt, det er at ture tro
på kærligheden. Det er ikke let. Det er ikke en blåøjet, naiv kærlighed eller en flower power kærlighed. Det er netop en stærk kærlighed, der også tør stå på kærligheden og tør tro på det bedste i verden. Kun igennem kærligheden kan vi finde vejen til sandheden, til menneskeligheden og til fremtiden. Kærligheden, der bærer både vores tro og vores håb. Og havde du tro til bjerge at flytte, det kan ikke nytte, når hjertet er stenhårdt og koldt. Amen. Praise and eternal glory be to you, our God, Father, Son, and Holy Spirit. Our Father in heaven, we give thanks for life given to us. Strengthen us to live life every day, trusting in you. Holy Spirit, you make all things alive and awaken our spirit, so we remember to give thanks for what we have received. The warmth of the sun, the daily bread, families and friends, and a place to call home. Our Lord Jesus Christ, thank you for walking with us through our lows and highs, and for always transforming our sorrow into joy. Let us have the same mind as you, compassionate, generous, humble, and mild. We pray for the world and for your creation. Make us good stewards and faithful servants. Grant everyone with power and position to shape our laws and lives with justice, righteousness, and love. Grant the president and the governor wisdom to choose and wisdom to lead. Bless our government, bless our country, and bless the Danish king and his family too. And now send us into the world and always give us the courage to be your people and your loving disciples in the world. Amen. And again, welcome to Danish service, which for a moment will be in English. Welcome to Danish service and to the Danish evening and dinner that will follow. After this sermon, there will be a wonderful solo sung by Mette and accompanied by Rush, and it is by Anne Linnet, the beautiful, beautiful spring song that again also focuses on the power of love. And later tonight at the Danish dinner, we will sing again, sing wonderful May songs and also sing wonderful love songs. So please enjoy a wonderful afternoon and evening here. Next weekend, we have a wonderful concert here in church on Saturday, the 24th of May at 3 p.m. with a wonderful choir of Nordic voices. So it is, one of the singers is Maja, who sings here quite often. Maja will sing together with 9 other Nordic voices, and they will sing in Danish, Swedish, Norwegian, Finnish, Icelandic. And if you want to listen to that concert, and it is just their voices, it's a cappella, and they are amazing, then please come next Saturday at 3 p.m. for a concert and a cup of coffee afterwards. And then on Sunday, the 25th, we have a family project Sunday. That means we have a short service in here. Then we go in and gather around potluck, but also a short service project. And that is this Sunday. Next Sunday, it will be gathering hygiene kits for the homeless shelter. So if you want to come, we have all the materials. Then you can come and help and do a good deed. And then we know when we are coming to the 1st of June, we have Grundlovsfest here at the wonderful campus of the church. We will meet in here at 11 for a short morning song and then go out and have picnic in the tents, in the shade, and enjoy a wonderful day of celebrating Constitution, Denmark, and democracy. So welcome to that. Please rise. The grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with all of us. Let us turn to one another and greet one another. Lad os hilse på hinanden og ønske hinanden en god søndag.
offering and every contribution to the church. And now we are to listen to a wonderful, wonderful solo. It is Anne Linnet's Forårs Day, and it is a love song. So while you listen, just remember the loves in your life, the ones who are important, the ones who carry you, the ones you could not live without. Du ved det sikkert allerinderst inde, selvom jeg sjældent bruger store ord. Du ved, at du er den, der gennem livet og stadig i mit hjerte bor. Jeg ved, at al min sidste tid skal leves. Jeg ved, at tiden tæller hjerteslag. At alt det, vi har grædt igennem livet, det svinder på en forårsdag. En forårsdag, hvor solen bare skinner, som da jeg mødte dig den første gang. Og hele verden svandt, kun solen så os, og lavede en stille sang. Og det er den, jeg endelig har fundet. Så mange år er gået sidenhen. Vi tænker vel, at noget skulle forandres, hvis vi kunne leve alt igen. Vi tænker vel, at du ikke led fra hinanden i årene, der hastede forbi. Og nu er alting stille i stuen, og store svær at sige. Men du ved det sikkert allerinderst inde, selvom jeg sjældent bruger store ord. Du ved, at du er den, der gennem livet og stadig i mit hjerte bor. Jeg ved, at min sidste tid skal leves. Jeg ved, at tiden tæller hjerteslag. At alt det, vi har grædt igennem livet, det svinder på en forårsdag. At alt det, vi har grædt igennem livet, det svinder på en forårsdag.
vogte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vor daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget, magten og æren i evighed. Amen. Lad os rejse os. Vor Herre Jesus Kristus tog i den nat, da han blev forrådt, et brød, takkede brød, det gav sine disciple det og sagde, tag dette og spis det, det er mit legeme, som gives for jer. Gør dette til min ihukommelse. Ligeså tog han efter aftensmåltidet en kalk, takkede og gav dem den og sagde, drik alle heraf. Denne kalk er den nye pagt ved mit blod, som udgydes til jer for syndernes forladelse. Gør dette så ofte, som I drikker den, til min ihukommelse. Så kom til Herrens bord. Alle er inviteret. Alle er velkommen.
den korsfæstede opstandne frelser, vor Herre Jesus Kristus, som nu har givet os sit hellige legeme og blod, hvormed han har gjort fyldest for alle vores synder. Han styrker og opholder os derved en sand tro til det evige liv. Fred være med os alle. Amen. Ved din hånd bespises folket, engle føde, himmelsk brød. Disse gaver rækkes til os med Guds nåde varme glød. Kristi legeme brudt velsignet, vinen rød som kærlighed, givet som et himmelsk løfte med forsoningsdybe fred. I din nadver smages sødmen, dagligt brød og vindens fred. Hellige ord, som giver styrke, dybt i hjertekamret ned. Kristi legeme brudt velsignet, vinen rød som kærlighed, givet som et himmelsk løfte med forsoningsdybe fred. Send os nu med troens styrke ind i livets øjeblik, midt i livet og i døden bliver vi, hvad vi her fik. Kristi legeme brudt velsignet, vinen rød som kærlighed, givet som et himmelsk løfte med forsoningsdybe fred. Almægtige, kærlige og barmhjertige Gud, lad din kærlighed besjæle alt, hvad vi gør og tænker, så vores kærlighed må blive en livsskabende bølge i vores verden. Lad os rejse os og modtage Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen. Værsgo at sidde, og vi synger den sidste salme. Solen stråler over det
Lad os alle bede. Herre, vi takker dig, fordi vi går herfra med din fred, fri i din nåde og bundet i kærlighed til dig og vor næste. Bliv hos os med din velsignelse og giv os styrke til at leve efter din vilje. Amen. Og tusind tak til jer, der var med i dag til gudstjeneste, dansk gudstjeneste, og tak til alle dem, der ser med hjemmefra også. Thank you for being at the service, worshiping together, and thank you for coming for Danish evening, which will start now. So we will go on the patio, have a good time tonight, and we will give thanks to our generous sponsors this night, which is Christiane and Nils. Thank you so much. And let us go in and meet each other on the patio, go in peace, and serve the Lord.